Carbons, der står saturated for enkeltbindinger, og i organisk kemi, der vil en alkan altid bestå af enkeltbindinger, for det er hvad der kendetegner en alkan. Og hydrocarbons, det er bare, at det består kun af hydrogen og carbon. En huskeregel for de 10 første alkaner, de er med et par bukser på, har man også numsen dækket. Og det er metan, der er den første, så det er med. Så er der etan, det er så 1. Propan, par, og så butan, bukser. Det er så de 4 første alkaner, det er i gasform. Og de resterende, de er så i flydenform, hvorefter hvis man forhøjer antallet af carbonatomer, så bliver den mere tykflydende. Der er 3 forskellige måder, man kan vise alkaners opbygning på. Og det er molekyleformlen, strukturformlen og zigzagformlen. Og molekyleformlen, det er simpelthen bare, hvor mange carbonatomer og hydrogenatomer der er i en alkan. Og hvis vi har her et eksempel, så hedder metans CH4, fordi der er et carbonatom og 4 hydrogenatomer. Og propan hedder C3H8, fordi der er 3 carbonatomer og 8 hydrogenatomer. Strukturformen, det er, hvor man visualiserer det her. Altså vi tegner op, hvordan alkanen ser ud. Og hvis vi tager propan som et eksempel, så har den 3 carbonatomer og 8 hydrogenatomer. Og som man kan se her, har carbon 4 kovalente bindinger, mens hydrogen kun har 1 kovalent binding. Så det er sådan en generel regel. Så det kan så være lidt besværligt at skrive op, hvis man har mange carbonatomer i en alkan. Så derfor er zigzagformlen blevet opfundet, hvor at man tager hver carbonatom som et punkt. Så zigzagformlen for propan vil være 1, 3. Det er sådan her ud. Og hvis vi skal give et eksempel på en alkan med lidt flere carbonatomer, kunne vi tage nonaen, som har 9 carbonatomer og 20 hydrogenatomer. Og den vil se sådan her ud. Og det er lidt lettere at skrive op end en hel masse, en 20 H'er og 9 C'er. Okay, så ud fra de eksempler, vi så før fra Emilie, så er det ret let at se, at alkaner har en generel molekyleformel. Og den lyder sådan her: CN H2N plus 2, hvor N angiver antallet af carbonatomer. For lige at give et eksempel, så før vi kommer frem til det her, så vil jeg lige skrive det, altså hexan op på strukturformlen. Og der er 6 carbonatomer, så laver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og jeg ved, at der er 14 H'er. Og så her, når det er ret let at se, at der ligesom er 2 H'er ud for hver carbonatom, og der er 2 ekstra H'er ud for hver af enderne. Så derfor giver det altså god mening, at hvis vi tager den generelle molekyleformel igen, som var CN H2N plus 2, at der altså er 6 C'er, derfor får vi C6, og der er 2 H'er på hvert C, derfor får vi altså 2 gange 6, 12, plus de 2 H'er ude i enden, som giver H14. Så jeg vil forklare forskellen mellem en forgrenet alkan og en uforgrenet alkan. Og hvis vi starter med de uforgrenede alkaner, så tager vi eksempel i propan og butan. Og jeg har sat dem op her på strukturformlen for ligesom at visualisere, at der blot er blevet sat et ekstra C på, da det ligesom er et C ekstra. Og hvis man bare fortsætter sådan her med at skrive det i en lang carbonkæde, så bliver det altså til en uforgrenet alkan. Så for at forklare, hvad en forgrenet alkan er, så har jeg sat
de her to stoffer op mod hinanden, men som vi kan se, så har de samme molekyleformel. Og når noget har samme molekyleformel, men er forskellige stoffer, så er de altså isoleret til hinanden. Og det der også er med dem, det er, at det her faktisk er en forgrenet alkankæde af butan, som så bliver til 2-metylbutan, og det her, det er en uforgrenet, som vi talte om før, hvor man bare, når flere carbonatomer der kommer, nu længere bliver kæden. Jeg vil så forklare lidt om alkanernes opbygning, og ja, på atomplan. Det vi ser her, det er en rummelig, det jeg har prøvet at tegne, er en rummelig tegning af to etan-molekyler, som er C2O3, CO3. Og vi har altså to eksempler her, hvor at jeg har skrevet ugunstig under B. Det er fordi, at som vi kan se, så er hydrogen, det er hydrogenmolekyler rundt om hydrogenatomer rundt om carbonatomer. Og som vi kan se, så jeg har prøvet at tegne, at hydrogenmolekylerne står over for hinanden, og derfor er den her så ustabil, og som jeg har kaldt den ugunstig. Og herover har vi så A, hvor den er mere stabil på grund af, at hydrogenatomerne nemlig ikke er lige foran hinanden. Selvfølgelig ved stuetemperatur, der kan molekyler i luften ramme hinanden, og så B kan så blive over lidt tid kan blive til A, fordi at enkeltbindinger betyder, eller kan betyde, at der er fri drejelighed imellem de her, så de kan dreje sig, hvis de vil, altså over til en bedre position.